Hej, det er Christian fra Klitmøller Rigwear. Måske skulle du signe op til vores nyhedsbrev, og så siger du, hvorfor skal jeg det? Jo, fordi det vi har på vores nyhedsbrev, det er, at vi for eksempel har en masse gode røverhistorier, men vi har også nogle varer, der bliver sat ned. Og det kunne for eksempel være sådan en Walrus Surfer Coat. En jakke, vi har arbejdet med siden 2016, den bliver konstant forbedret. Den her, den har en lille kosmetisk fejl, og derfor så har vi sat den 20% ned. Det kunne også være en anden jakke. Det er sådan noget, man får at vide, hvis man får et nyhedsbrev. Vi har også den her lækre heavy duty skjorte. Virkelig, virkelig lækker bomuldsskjorte, som vi ikke har ret mange tilbage af. Derfor har vi sat den ned med 30%. Vi har en sweatshirt. 300 grams bomuld. Rigtig, rigtig lækker kvalitet, der holder længe. Den har vi heller ikke så mange af tilbage, så der skal du være rigtig hurtig, fordi den er sat 70% ned. Den fås også i en petroleumsfarvet sort udgave. Så sign up!